var skide pænt derinde i dag. Stabilt. Ja. Jeg kan se mig selv i Heidi. Det ser lige så hårdt ud for hende, som jeg føler, når jeg rider. Klokken 8:15. Det var ikke så galt. Der var en lund lidt i går, eller? Nej, vi var ude at ride i går, det gik ikke sådan særlig godt, så vi sluttede af ind i hallen. Nej. Jeg synes ikke rigtigt, han gad i går. Så tænkte jeg, så kunne jeg lige flette ham, og det der var klokken 10:30. Der havde jeg lige sat ham ind i boksen lige for at få noget at spise. Så var han ikke ud igen. Nej. Jeg tænkte bare, du står op igen. Nej, Nu er sengetid. Nu er der sengetid. Jeg er dårlig til at filme. Jeg tror kun, nogle gange så er hun helt ude siden af skærmen, fordi jeg er mere travlt med at kigge op, i stedet for at kigge på skærmen. Jeg kan ikke se noget her. Det er derfor, man skal have iPad'en. Jeg kan ikke se en skidt. Godt, Heidi. Det var sådan set kun lige galoppen, der var lidt træt.